Action! God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Jeg er en dansk YouTuber. Det er simpelthen blevet fredag. Jeg tror, det er fredag den 9. Det er fredag den 9. november, og der er mega lang tid til, der kommer penge igen. Om 3 uger, fredag den 30. oktober. Men jeg vil simpelthen forsøge at komme igennem weekenden her. Jeg må se noget Netflix. Jeg må spille noget Echo Game. Jeg må lige glemme det der Leo Vegas lige nu. Jeg har lyst til at spille, det har jeg. Det har jeg. Jeg har spillet 20 timer nu på spilleromslaget. Jeg har faktisk tænkt på at lave en ny videoserie, der hedder Leo Vegas spilmaskiner, hvor jeg simpelthen, der er 514 spilmaskiner. Og så tager jeg simpelthen, for at lave en video om hver enkelt spilmaskine for inden og listen af. Der er altså 514, men med jer, der har fulgt mig med på min YouTube-kanal, og kender noget til, at jeg afdrager på alle mulige online-lån af 2 fra 3 år siden. Er det nok ret dårlig idé? Det er nok den dårligste idé til en ny videoserie på min YouTube-kanal. At jeg vil prøve alle 514 spilmaskiner på Leo Vegas. Men jeg har tænkt mig at gå i gang på et tidspunkt og se, hvor langt jeg kommer. Men jeg skal også tage lidt ansvar for det her spilleri. At jeg skal selvfølgelig ikke spille, når jeg ikke har råd, så skal jeg selvfølgelig ikke spille. Og klar, jeg skal ikke spille for lånte penge, det er klart. Jeg skal ikke spille for lånte penge, og jeg skal ikke spille, når jeg ikke har råd, som nu. At der er 3 uger til, der kommer penge igen. Og ja, jeg har faktisk penge gennem til skat. Tanken har jeg så strejfet for mig, og lige at tage 1000 kroner af dem, eller 500 at sætte ind. Men der er 3 uger til lønningsdag, og jeg har altså også tonsvis af udgifter til december. Og jeg har også et kviklån til december. Og det der med, at jeg tager 1000 kroner af mine penge, jeg gennem til skat, af mine YouTube-penge, skal jeg også lægges tilbage. Jeg får selvfølgelig en lille smule YouTube-penge i december, men de skal så bruges til et kviklån. Det har jeg. Jeg har et kviklån allerede over 2000 nu. Lidt over 2000, så det skal altså også betales tilbage. Men det kan jeg ikke betale tilbage det hele. Jeg betaler lidt over 1000 tilbage. Og regner med, at jeg betaler resten tilbage med YouTube-penge. Eller jeg kan få hævet min kassekredit i december, men nu falder... Ja, nu er der noget, der falder af her på mit tripod. Jeg tror, det er en skrue her. Må lige sætte mig ned. Nej, hvis jeg kan hæve min kassekredit i december med 10.000, fra 10.000 til 20.000, skal jeg selvfølgelig ikke bruge flere tusind kroner til spilleautomater. Det skulle selvfølgelig være nogle ekstra penge. Jeg har noget 5.000 kroner shopkredit, jeg skulle tænke på måske lige at få betalt ud. Der er vist en 4.500 skylder der. Så sådan noget kunne jeg jo betale ud, så får jeg mindst mindre afdrag og renter, jeg tror det er 25%. Og min kassekredit er 18%, så klart, det er jo bedre at samle min gæld det sted, hvor der er billigst. Ja. Det her, det er en gratis app, der hedder Huge, H-U-U-U, 3 uger, Huge Casino. Og der er nogen, der har spurgt, hvorfor jeg ikke finder en gratis app at spille på. Ja, det har jeg også gjort i rigtig lang tid. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet den i 2 år. Jeg har ikke noget, jeg gør mere hver dag. Jeg er level 800, næsten 700 eller andet. Og jeg har lidt over 8 millioner. Jeg har en af verdens højeste antal spins, fordi jeg har kørt på... Ja, det hedder Huge Casino, som det her. Og der kan man spille gratis. Og man får 20 millioner, og man får gratis tips. Det har jeg. Men det er sådan ikke det samme som at sidde og spille med Lighthouse penge og tips. Og man spiller med bare en rigtig penge. Det kunne også, for mig, det kunne også være 10 øre, eller minimumindsatsen er desværre 1 krone.
For mange af de slots, det svarer med 5 øre per linje. Der er 20 linjer som slots, og så der er 20 linjer. 5 øre, det er 1 krone. De har desværre ikke lavet det, så det bliver 1 øre per linje. Så, men teorien kunne det jo på Leo Vegas kunne de jo lave helt ned til 1 øre per linje. Og så 20 linjer, det er 20 øre. Og 25 linjer, det er 25 øre. Så hvis det var det, så havde jeg faktisk måske spillet på det. Bare for sjov skyld, fordi jeg synes bare, det er sjovt at bare spille. Jeg synes ikke, det er sjovt at tabe penge. Det er det ikke, fordi jeg kender de her slots. Og jeg ved, at det går så hurtigt, at du faktisk kan, selvom det er 1 krone per spin, så kan du godt tjene, tabe 1000 kroner. Man kan sagtens 500 spins, det er ikke særlig meget på auto. På sådan slot, det tager, ved jeg ikke, det tager en halv time eller sådan noget. Så hvis man er uheldig, man slet ikke vinder noget som helst. Så lige nu vinder jeg lidt her. Det må være faktisk en af de større, for jeg spiller faktisk kun med 25.000. Yes, men det bliver meget større. Jeg kan vinde 21 milliarder med min indsats på 25.000. Ja, jeg har en spillerklub her, som hedder Good Luck. Nu vinder jeg altså lige her. Det gør man, så vinder man lige 2-3 gange træk. Ja, jeg har en spillerklub her. Og så jeg bare ikke filme min player ID. Jeg vil lige lægge en kuglepind over. Yes. Ja, men det er mig her, John Olsen. Og vi kan se min statistik. Yes, min statistik kan vi se her. Jeg har total spins 8.041.000. Og jeg har vundet 1 million gange. Ja, min højeste gevinst, det er 5,4 milliarder. Og jeg har spillet totalt vundet 1.627 milliarder. Men jeg har faktisk så en i går, han havde 6,5 millioner spins. Men han var også level 1.100 eller andet. Det må være en af de allerhøjeste. Så jeg er faktisk ikke det højeste level. Jeg så en i går. En superspiller på level 1.100 eller et eller andet. Han havde 9.500.000 spins, og han har vundet 8.000 milliarder eller sådan noget helt vildt godnat. Og hans største gevinst var 54 milliarder, men det er altså også helt ekstremt. Det er en af det, men det er altså også folk, der køber penge. En spil, man kan altså også betale penge for at købe de her Lighters tips. Det vil jeg så ikke. Det har jeg gjort. Det har gjort en lille smule. Jeg har købt for 49 kroner hver dag. Nej, 49 kroner har jeg købt, så får jeg kan ikke huske 5 millioner hver dag. I den måned, 30 dage. Så kan man købe sådan nogle VP-pakker. Det har jeg altså lige gjort. Ja, fordi jeg løb tør for penge, og jeg havde flere milliarder, og jeg simpelthen tabte det. Men det har jeg. Jeg har spillet slots gratis flere år på det her, og jeg har en af verdens højeste antal spins, så... Men det er altså ikke det samme at spille bare med 25 øre eller en krone, altså sidde og spille med Lights of Tips. Men det havde jeg faktisk lyst til. Jeg kunne godt finde på at sætte 1000 kroner ind og spille nu, men jeg kender det. Det nytter bare ikke noget, og så sidder jeg og laver min Leo Vegas spillemaskiners videoserie, og så går der, har jeg tabt alle pengene her i løbet af weekenden. Yes, det går ikke, så det må jeg droppe indtil nu. Jeg må se på det til december. Yes, der er noget, der er faldet ud her. Min tripod, jeg må hellere lige, jeg tror, jeg ved, hvor den skal sidde henne. Yes, bare et andet. Ja, nu har jeg tabt den på gulvet her. Ja, jeg tror, det er selve holderen her. Yes, men det må jeg lige finde ud af. Men det bliver en 10-10 video. God fredag til jer, og god weekend. Og jeg forsøger at komme igennem weekenden her, uden at spille selvfølgelig ikke mere om penge nu. Ja, god weekend, og 9 og